Henrik, da har vi igjen vært samlet til trening på Marienlyst. Guttene har reist hjem for å restituere. Vi kan fra i morgen trene fullt kjør, rett og slett, på Marienlyst. Hva betyr det for deg, for gruppa, for klubben, at vi nå er tilbake igjen i vanlig drift? Jamen, jeg tror ikke kun det handler om meg. Jeg har gledet meg utrolig mye til å komme tilbake. Jeg kan merke at spillerne har gledet seg riktig mye til å komme tilbake. Og jeg kan merke at det summer ned på kontoret, fordi folk de har haft stor lengsel til å se spillerne på Marienlyst igjen. Så en stor glede og stor takknemlighet over å være tilbake for oss alle sammen. Der er du inne på det. Det norske samfunnet åpnes gradvis igjen, men det er ikke alle som får lov til å utøve jobben sin og aktiviteten, mens vi er tilbake igjen, og det skal vi være takknemlige for og glade for, og så skal vi gjøre det riktig. Nå, men jeg tror at hele fotball Norge vet godt at det er en speciell situation, som vi skal behandle med stor, stor respekt, og derfor gør vi også vores ypperste for at give et godt eksempel på, at vi kan træne rigtig, rigtig meget, samtidig med at vi lever op til kravene fra helsemyndighederne af. Så vi gør alt, hvad vi kan. Hva har du sagt til spillerne dine i dag? Når jeg startet med å gi dem en lille en over nesen i forhold til at samfunnet åpner opp. Og den situasjonen vi står i, det betyder at selv om samfunnet lukker opp, jamen, så skal vi lukke i nå. Vi skal være enda mer straight i forhold til alle reglene omkring corona. Vi skal være endnu mere påagtelige i forhold til alt, hvad der sker omkring os, i forhold til håndvask, i forhold til afstand, i forhold til at være rigtig meget hjemme. For det er den eneste måde, at vi kan leve op til reglerne på, og det er den eneste måde, vi kan holde mand i træning og til kamp hele vejen igennem. Så spillerne, det hviler et stort ansvar på trænerne selvfølgelig, klubben, men også på spillerne i den situationen. Så altså, det er et pilotprojekt, det er jo ikke afgjort, at vi får starte. Nej, men jeg har stor tillid til mine spillere, de har. Jamen, vi startede ugen inden Norge vågnede op. Der startede vi med vores egen coronaregler, og jeg synes, spillerne har vist en utrolig respekt for den her situation, og jeg synes, de har. Selvom vi har et ungt hold, har de håndteret det rigtig voksen, og det er jeg også sikker på, at de gør i den næste periode. Du sa, når vi hadde et intervju hjemme hos deg på Konnerud, at vi som klubb skal komme styrket ut av denne krisen. Hva legger du i det, og hvordan skal vi nettopp komme styrket ut? Nå, men jeg synes, at vi hadde litt vanskelighet lige da corona brød ut, men så synes jeg, at vi fikk samlet klubben, og jeg synes, at klubben, administrationen, daglig ledelse, jeg synes trænerteam, jeg synes spillerne, jeg synes, hvis vi tænker fans, hvis vi tænker sponsorer nu sidst med Folkevæggen, jamen jeg synes, vi kommer tættere og tættere sammen, og man kan se, at der er en klar vej i det, vi vil, og der er en klar struktur, og så synes jeg, der er en fantastisk ro på de indre linjer. Og det er, fordi vi har en klar strategi, og vi har en klar struktur, og vi ved, hvad vi vil. Stort engagement, både for virtuel kickoff og Folkevæggen, tager jo helt af. Det er overvældende, Henrik. Hvad betyder det for dig og for gruppen, at du ser, at det er nærmest en hel by i regionen i ryggen? Nå, men vi mærker jo, at der er rigtig, rigtig mange mennesker her i området med et stort, stort hjerte for godset. Men jeg tror også, at ud af det store hjerte, så har mennesker, eller så har folkene en rigtig, rigtig stor tillid til det, vi har gang i, og det, vi er på vej til at bygge op. Og så ud af det blå hjerte, tror jeg også, at det er fordi, de kan se, hvordan vi arbejder i hverdagen. De har set, hvad der er sket hen over høsten. De har set, hvordan vi arbejder nu her, så der er stor, stor tillid. Og omvendt, så i administrationen, spillerne, trænerne, os alle sammen, vi er blevet motiveret den anden vej rundt, fordi vi er jo blevet, ikke overrasket, men vi er blevet endnu mere taknemmelige for den enorme støtte, der har været fra fans af, fra alle mine mennesker her, og ikke mindst fra vores sponsorer. Så det er en symbiose med hinanden, tænker jeg. Det er riktig en symbiose med hverandre, og det er Folkeveggen vokser, blir stadig større, men du har også sagt at vi vokser sammen med omgivelsene, sammen med supporter, sammen med samarbeidspartnere, de som bryr seg om Strømskog, så vi vokser sammen. Jamen det synes jeg vi gør, og det gør vi fordi vi har en klar måde, vi vil gøre tingene på. Vi har en klar strategi, og den synes jeg vi følger rigtig nøje, og jeg synes vi har været rigtig stærke til at tage dag til dag
til dag. Hvordan agerer vi i den her coronasituationen? Der synes jeg også, vi er vokset dag for dag. Så ja, jeg er taknemmelig for, hvordan vi løser det som klub, og det er også derfor, vi har den ro, som vi har nu. Både mellem spillerne, spillere, træner, daglige ledere og spillere, der er ro på, fordi folk de ved, hvad de skal. Også på grund av koronaen så ble jo overgangsvinduet stengt. Vi brått egentlig, og det var ikke så mange som hadde mulighet til å gjøre noe. Vi står nå en måned til det som er seriestart. Hvordan vil du vurdere, og hva vil du si om troppen du har, Henrik, spillerne du rår over? Nå, jeg er super fornøyd med truppen. Jeg synes, vi har en fantastisk spennende trupp. Vi har en smal trupp, så jeg synes, vores første 14-15 spillere, at der har vi mange dygtige spillere, rigtig mange. Så er det klart, at vi har en stor gruppe af unge spillere, som der skal modnes lidt, før de kan blive en del af en start 11, eller for at komme ind og få rigtig meget spilletid. Men nu har vi 5 uger, hvor jeg ved, vi kommer til at arbejde rigtig, rigtig godt. Og der skal vi selvfølgelig have løftet niveauet på de bedste. Vi skal have udviklet spillestilen, vi skal have udviklet det fysiske, men vi skal også løfte niveauet på de næste, så de kommer tættere på, så de kan komme ind og blive en del af den rotation, som der bliver påkrævet i forhold til alle de kampe, der skal spilles i de næste måneder. En måned til det som forhåpentligvis blir en seriestart, dog tomme tribuner, men like fullt viktig at vi har en dato å forholde oss til. Hvordan blir neste uken med trening, Henrik? Nå, jeg tror vi har, jeg ved ikke om det var 43 eller 44 treninger inden da. De bliver rigtig, rigtig hårde for drengene. Nu starter vi roligt ud med 7 træninger i den her uge. Og så øger vi træningsmængden i de kommende uger. Og det er klart, at vi skal have vores fysisk kapacitet, den var vi nået rigtig langt med inden corona. Der skal vi op igen, og vi skal endnu længere end det. Det er klart, at vi skal have udviklet... vi har vores 4-4-2-diamant. Vi skal have en formation eller to mere på, så vi har flere måder at presse på. Det er klart, at vi skal blive endnu dygtigere, når modstanderen presser os højt. Vi skal blive endnu dygtigere, når modstanderen står lavt. Så vi har nogle helt klare ting og en helt klar plan for de her 5,5 uger, som vi arbejder på. Og ja, jeg tror, det bliver super godt.